Velkommen til morgensang her i foredragssalen. Dette er den frie lærerskoles tænketank i de tidlige morgentimer. Her bliver sunget, spillet og diskuteret på livet løs. Herude på gangen, og lige herinde, der er team, og det er PPD'erne, der har team. Så jeg tror bare, vi vil os ind og se, hvad der de laver. Kom bagom facaden, kan man sige. Så jeg synes bare, vi går derind. Ordet patriot for eksempel, så er man nærmest sidst, hvis man siger det. Jeg ved ikke, om det kunne være derfor. Ordet patriot. Hvad tænker du på, når du siger det? Nej, det er en vestligt land. Og vi er en vestligt land. Ja, okay. Ja, det er jo også i forhold til det med Rikke, fordi jeg tænker også, lige når vi har den der debat om, at når man siger Grundtvig, så er man også nødt til at have hans. Jamen, vi har jo lige været inde med PPD'erne og kommet bag facaden, se hvad det er, de laver. Det er jo utroligt spændende undervisningsformer, man laver, og en kæmpe flora af forskellige indtryk og input. Hey, må jeg spørge dig om noget? Du er en af PPD'erne. Er du blevet klogere i den time her? Altså indsigt, det er jo vejen til visdom. Он купил в очень известном нидерландском футбольном клубе VIP-ложу и сделал в ней капитальный ремонт на сумму не менее чем в 500 000 евро. Установив там, помимо прочего, джакузи и бар. Undskyld, hvad synes du om møder? Møder? Fuck! Hej. Undskyld, må vi spørge dig om noget? Kan du godt lide møder? Møder? Ja! Undskyld, må jeg spørge dig om noget? Kan du godt lide møder? Møder? Fuck! Au. De er pjattede med møder alle sammen. I kan se, der er rigtig mange møder.